Jeg er taget til Samsø, fordi jeg gerne vil lave Danmarks bedste jordbæris. Og der skal jeg jo bruge jeres danske jordbær. Samsø jordbær, det er jo de bedste jordbær, fordi at vi har flere solskinstimer, og det giver et jordbær med mere smag i, og også gennemfarvet jordbær. Og så vil jeg gerne støtte lokalt. Vi har meget fokus på bæredygtighed, og hellere bruge danske jordbær, end at bruge spanske økologiske.